Jeg hedder Kasper Christensen. Jeg er født den 11. juli 1990 og spiller wing og har tidligere spillet center. Jeg kommer oprindeligt fra Herning, hvor jeg også har fået min hockeyopvækst. Ellers har jeg spillet i Aalborg og et par sæsoner i Herlev, og nu spiller jeg så her i Rungsted. Jeg har spillet på diverse ungdomslandshold fra junior 16 af og så op til junior 20. Min største hockeyopmæssige oplevelse må være at vinde U20-DM med Herning for et par år siden. Hvor vi havde en super sæson, næsten uden nederlag. Ellers må U18-VM i Rusland, hvor vi spillede mod 10.000 russer i kasernen, også en ret stor oplevelse. Ambitionen for holdet i år må helt sikkert være at kvalificeres til slutspillet. Og for mig personligt må det være at udvikle mig som hockeyspiller, blive bedre hockeyspiller og gøre det så godt for holdet, måske lave nogle point. Så.